smadrer den. Men så... det giver faktisk mening for ham, der ejede den der, som bliver til en med Gallingeren. Han er computernørd og tekniker. Ja. Han hed Henry. Og så på en eller anden måde, så fangede virusen ham igen og overtog en af hans Digimoner. Det giver mening. Og så blev det til den der motherfucker store klamme en der med mask på. Det var bare mega klam. Ja, vi søger igen, og vi er i gang med at lave bål. Jeg stoler ikke på dig med ild, det ved du, hvad det gør. Fire! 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 Skam! Fire! Oh shit! Jesus Christ! Du må ikke sidde i røgen, det kan være farligt. Det kunne da ikke have tænkt det noget senere. Det er ligesom mig, jeg synes altid bare, når jeg så rykker mig om, så følger røgen med. Goddammit. Det går sgu nok. Jeg er sikker på, at du har tændt det ordentligt. Vi sender alt så meget mod Nikolaj, han kan godt taget. Oh my god. Oh shit. Du siger, du er spider, kan du ikke gøre det bedre? Han er FDF! Nej, han er godt med spider. Har I ikke lært sådan noget, hvor man kan snakke med røgen, så den bare går lige op eller et eller andet? Røg, gå op ad. Snak med den. Ja. Røg! Snak med den. Op! Ellers fucking røvpugler er der fandme. Sted. Ja, eller sådan noget. Bare Oh shit. Den tager sin nævn. payback, bitches! Nu er der fandme hele livet. Det er det jo ikke en test CD. Jeg var synes, jeg havde sådan en lave sol, det kunne være under. Så har vi døb 1. FX. Magic Det må jeg Carp. ikke bruge for René. Døb 2. Ham derovre fra Kenneths, Gregers Gaming and Stuff. Og så er hans kæreste, så har vi døb 3. Så er det ikke smart. Som faktisk ser ret pretty scary ud lige nu. Hey! Og fire! Jeg så rum med dem. Goddag internet. Fire! Det er min hyldest til internettet. Helvede dyr. Fuck you. Hvor i helvede, den lorterøg. Kærgaard, den til den ikke holder. Hvad med den der spand vand, du snakker om, vi skal til at stå ved siden af? Hvad med det der skjul? Nikolaj, han Der er en venter spand der ikke er noget i. Den kan Ja, vi det tage. er din store fede røv ødelagt. Hold nu kæft, det var der gav mig til at sidde på. Ja, men jeg tror ikke, det er sådan en stor type røv. Hun er fuldstændig bule min fars spand. Altså lige Mother pludselig er of Nikolaj God. med sådan en spand med. Ja, jeg så ikke ind uden solbriller. Jeg skal i hvert fald... Jeg skal... Nej, René, du må ikke brænde dine fødder af. Internettet er et forfærdeligt sted, Okay. hvor der findes fantastiske ting. Ja, Birk, jeg vil give dig 1 million views ved at sælge det mig selv. gør det. Det er brændt, vi sælger. Vi sælger godt. Det stinker i. Ja. Død! Det er nok ikke smart at smadre øksen ned i bålet. Så eksploderer fanden ret med det her. Hey, bitte æderkop. Goddag. Kunne det bare ikke blive lidt mere varmere? Hvor fanden blev du af? Hun tæller bare hen. Er du sikker på det? Hjælp. Kom væk! Fire! Det er jo ikke din bedste idé. Det var en fantastisk idé. Giv vide, om der er gået ild i den hvide vin, du har hældt på. Det er sgu da Det er en højde. Nej, jeg tror, det skal gøre. Det står lige i solen, selvfølgelig gør det. Ja, okay. Nej, for det handler smadrede det første gang. Samlede det igen, der kan du se papiret stadig. Der kan du se papiret stadig også. Og så det han smadrede det anden gang. Da han så smadrede på det anden gang og lavede det igen, så var papiret stadig væk. Du er ansvarlig for bålet. Kom i gang. Jo, jeg tror det. Hvis ildet går løb, så skal vi være nødt til at lægge os på det, så bliver det Alt det der ask der, det lander på mig. Man kan jo ikke lige lave udregning. en udregning. Tror nok. Hjælp. Nej, nu skal jeg til at finde det hele også. Jeg skal lige vise YouTube. Hvem er der skrev det? Se! Det er mig fra, da jeg havde skæg. Før jeg barberede mig. Høj og bacon, men jeg ved ikke, hvad Det er det lidt Det er sløret. jeg skal til. Du kan ikke se det. Look at it! er. Nummer 19. It's so facial hair. It's tiny. It's invincible. Jeg ved knap nok, hvad der står. Hvorfor er det ikke i? Nej, det er nok i. It's invincible. Og der kører musik i baggrunden. Okay, hvad? 3 nummer Skal vi 6. danse line dance? Line dance. Ja, ligesom vi gør i går. Jeg kan sgu da ikke kalde line dance. Det er bare Nej, det er kankang. Okay. Det er kankang, det er ikke Line dance, det var sgu da det, vi lavede sammen med de der negerbasser. Eller, nej. De mørke mennesker.
Det ender med, at vi Absolut. siger Jakob. Han kalder det handdyr hele tiden. Det er Handdyr! Jamen, han bliver ved med at kalde ham der svin. Det er bare handdyr, det er Men svin. det var Jakob, der gjorde det. Hvad fanden var han sagde en hvede, eller ikke? Han sagde en hvede. Ja, han ved. Jeg sagde bare, at han har gået hul på ham. Han bliver ved med at sige hvede. For helvede, han svedte sgu helt vildt. Han hvede, det er rigtigt. Jamen det var bare det, da han gjorde det der. Og så da han så skulle gøre sådan der, så var jeg bare bange for, at det så bare ville op i hovedet af mig. Jeg håber ikke. Okay, nu skal han ikke hælde sprit på, så den dagen er udelukket. Hvorfor ikke? Det ville være sjovt med noget sprit. Det går galt lige pludselig. Så er det der sjovt noget, der brænder. Det går galt lige pludselig, og så er der ikke nogen hæk. Og så er der ingen af os, der har øjenbryn de næste 3 uger. Det vil så sjovt ud at forklare, og det er for sjovt at forklare til mor. Birk, hvor er din øjenbryn hen? Det bliver et vildt aften med det bål der. Vi skulle altså lige prøve med noget sprit. Alt for meget sprit. Alt for meget sprit. Nu er jeg forvirret, der står nummer 6 Og beder dine der. øjenbryn af? Nej, det var bål. Du går væk din øjenbryn af, det gør du. Hvad betyder det? Det er der nogen, der gør for at tegne dem. Der står... Der er nogle kvinder, der barberer deres øjenbryn af for så at tegne dem op igen. 3 nummer 6 her. Logic. Og det er fint. Der har vi Magikarp! Med vand. Det er så meningen, jeg skal Vand udover det hele. Rigeligt med vand. Udover det hele! Du har spillet vand på underkortene. Nej! Slyngel! Splash! Prøv at den her, okay, den her skjort, den er virkelig tynd. Men mindre du vil se min fucking sixpack. Nej, kan du komme væk? Sixpack, vil du ikke flommepack? Sixflop. Sixpack, ja. Okay, så der skal... Åh ja, check der er det altså. Kom så, Magikarp, dans. Magikarp dans. Dans. Magikarp use splash. Dans for mig, Connie. Connie! Dans for mig. Dobbeltdilleren. Så står der nummer 6. Kan vi lige danse taseren sammen med Martin? Er der et sted, Var ikke taseren, det var den der... Og bare ryste helt vildt. Fordi der står nummer 6. Stakkels dig. Nu skal du pusse på hendes fod. Sådan danser man taser. Connie! Dans for mig. Connie! Den er ikke, den holder Dans for mig. Stakkels. Fuck. Nej. Hvad laver du? Connie! Dans for mig. Trykker jeg forkert? Det er vidt. Er der ikke en forhold i Birk? Jeg laver seriøst arbejde herovre. Men du regner, hvor meget vi skal betale for pizza. Ja, men problemet er, at jeg kommer til at trykke på en knap, og nu forsvandt det. Vi skal spille det der eller ikke afrikanske fodbold, hvor de spiller om natten, og der er ild i bolden. Og så render de ud med bare tæer og sparker til bolden. Det gør de i Afrika, fordi de kan se den. Ja. Hvorfor tror du, det hedder sorte Afrika? Det er fordi, det er mørkt. Det er mørkt om natten. Nemt om natten. Ikke fordi det er mørkere der. Og så render de rundt med. Så har de ild i bolden, og så spiller de bare tæer. Nikolaj, var det dine originale planer har jeg aske over det hele. Kan du ikke lige danse Connie, dans for mig, René? Kan du lige danse for mig, Connie? Jeg har ikke lyst til at danse for dig. Nej, bare sving den. Jeg kan ikke lide at blive presset, Birk. Kom nu. Nej, for så bliver jeg nødt til at overgive sig. Det koster. Hvad vil du have? Din krop. Jeg tilbyder min krop lige nu. Eller skal vi vente til et sted, hvor vi er lidt mere alene? Nej, det synes jeg. Det synes jeg ikke. Jeg hængt op på hækken. Om bagved. Magikarp, han har bare styr på det der båd. Om bagved hækken, der er masser på det. Nej, jeg kan bare lidt... Og vi kan kravle under derhen. Jeg nemlig 374. Og du er bare vikingspil med. Hvad snakker du om? Nu er du bare reddet dag. Det her. 374. Du sagde til mig, at det ville ryge, hvis vi kom til at hælde det der, hvis vi spiste det der græs på. Jeg synes sgu da, at det ryger fint nok i forvejen. Selvfølgelig. Prøver du at sende røgsignaler? Ah! Prøver du at slippe væk? Ah! Jeg tror, det er 377, men det er fordi jeg sagde det før. Hæft, det ryger. Ah! Det er der står en bilbil derovre. En hvad? Åh shit, så kom der sol. Magikarp. Magikarp. Magikarp, læg dig på jorden, så... Magikarp, use splash! Læg dig på jorden og gør det. Jeg er nødt til at få splash attack. Ah! Det ved jeg Det er ikke. meget fint. Use splash attack, Magikarp. Eller evolve to Gyarados. Sofus! Nej! Sofus! Sofus, knap den ring. Ring du med i? Det er Sofus!
Goddag, FX. Og der har vi Magikarp. Kop. Det var så bare Sofus. Sofus. Det er Sofus. Nu er det ikke for at kopiere Tobuscus. Det vil sige, jeg skal lige finde kameraet. Intro of darkness, redness and whiteness. Undskyld, jeg kunne ikke lade være. Jeg synes bare, den er mega fed, den intro. Hvad? Har du ikke set den? Intro of darkness, redness and whiteness. Nå, okay. Så stikker han fingeren foran kameraet, så det bliver mørkt. Darkness. Så fjerner den lige sådan lidt af, der er lidt lys. Så den får det røde af fingeren. Og det er redness, og så fjerner fingeren, så bliver det helt lyst op, og så bliver det whiteness. Okay. Intro of darkness, then redness, then whiteness. Fedt. Den er mega fed. Nu er det ikke for, at jeg vil begynde at bruge den. Er du sikker? Nej, det vil jeg sgu da ikke. Det er da ledet mod til Boskis, så gør det. Nej. Og Jeg ikke ved, at det ikke kun dag. det er altså ikke i orden at kopiere folk. Er det ikke? Nej. Lige meget, køb bare en ny. Ja, lige meget køber bare en ny, ja. Hvorfor finder du din røv? Nu siger jeg gør det. Det er så ham, der er nogen af jer supporter. Og det skal I blive ved med, ikke også? Og helst nogle flere til mig. Og fuck rum med dem. Hvorfor lavede du så den der kom i gang video til mig? Fordi jeg skulle have noget at trylle nogen af. Ved. Han har prikket mig i maven. Jeg prikker min 6-pack. Eller 6-flop. Slut herfra. Slut! Hvorfor slut? Sådan der. Ja. Jeg har undgået at filme dig og Kenneth, for jeg troede ikke, I ville være med.